Rapportens formål er at bestemme vandkvaliteten eller forureningsgraden i Sømosen. For at udføre øvelsen skal man bruge ketcher, glas med luplåg, kemikits til undersøgelse af henholdsvis nitrat- og fosfatindholdet i vandet, iltmåler og sikkeskive. Derudover kan det være godt at have et par vaders og et bestemmelseskort til at bestemme dyrearten, en pincet og en fotobakke. Biodiversitet, det er antallet af arter i et specifikt område. Det vil altså sige, at hvis et område har et højt biodiversitet, så lever der mange forskellige planter og dyr. Næsten overalt i verden, der har vi uddøde dyr. Vi har derudover også andre slags dyr, som er så truede, at de er meget tæt på at uddø. Mange lande er gået sammen og har vedtaget en aftale om biologisk mangfoldighed. Og formålet med den her aftale, det er, at man gerne vil sikre, at verden ikke mister for mange planter eller dyrearter. Jo større antallet af arter, desto større biodiversiteten være. Og alt det her, det vil så medføre til, at overlevelseschancen for livet også bliver større. Hvis der sker en ændring i miljøet og klimaet, er det kun en del af arterne, der vil kunne tilpasse sig til de her pågældende ændringer. Og den del, som ikke kan tilpasse sig de her ændringer, de vil så uddø. Renvandsindikator bruges i sammenhæng med en analyse af en sø eller en å. Dyrene i søen kan være med til at indikere, om søen er rent eller forurenet. Renvandsindikator omfatter dyr, der kan leve under vand uden de store næringsstoffer. Det vil sige, at vandet skal være iltrigt. Vanddyr har forskellige metoder at optage ilt på, alt efter deres behov for ilt lever de forskellige steder. En renvandsindikator kunne fx være døgnfluenymfen, som kun findes i rent vand, og selvfølgelig også iltrigt. Der er forskel på, hvor meget ilt dyrene kræver. Døgnfluenymfen kræver mere ilt i forhold til slørvingenymfen, i det at den er bedre udstyret med gælder og kræver dermed mindre ilt i vandet. Hvorimod slørvingenymfen har hudåndedræt med nogle små gælder, hvilket betyder, at det kan findes i den øvre del af vandet. Ved hudåndedræt diffunderer vandets ilt gennem huden og ind til trakeerne for at opretholde iltniveauet. En forureningsindikator kunne fx være dansemyggelarven. Dansemyggelarven kan leve i meget iltfattigt vand, hvilket også kan ses på den røde farve, i det den indeholder hemoglobin. Og den binder til ilt ved lave iltkoncentrationer, og derfor kalder man dem for forureningsdominanter, i det at de bliver mange i områder, hvor iltindholdet er meget lavere. For at se på forureningsgraden, der kan man vælge at kigge på mængden af organisk stof. Men den allermest oplagte måde at vurdere det på, det vil være at måle vandkvaliteten. Og det gør man ved, at man kigger på dyrelivet for at få et indblik i, hvordan søens iltindhold er. For eksempel vil mange slørvinger være et tegn på et højt vandkvalitet. Og da vi fandt mange slørvinger, er det jo så et tegn på, at nede i Sømosen, der er vandkvaliteten højt. Og det ved man, fordi at der hele tiden skal være en konstant højt iltindhold i søen, for at slørvingerne kan overleve. En årsag til forurening i en sø, det kan fx ske ved, at der bliver udslippet organiske stoffer. Og en primær forurening, den består af opløst organisk materiale, og derfor kan man se, at bakteriernes iltforbrug det vil stige, og den biokemiske iltforbrug over 5 dage vil derfor falde, fordi at bakterierne starter en respiration af de organiske stoffer. Dette betyder, at alle de iltkrævende arter dør, og det kun er de forureningsdominante, der bliver tilbage. Bakterierne får derefter nedbrudt de organiske stoffer, hvilket resulterer i, at næringssaltene bliver frigivet. Derfor kommer der en sekundær forurening, fordi næringssaltene danner grønne alger på bunden af søen. Efterhånden bliver de organiske stoffer og næringssalte fortyndet, hvorefter forholdene i søen vil blive normale igen. Dette kaldes en selvrensning. Her ses det, at vandet er overmættet. Det vil sige, at mætningsgraden er på 160%. Og
det betyder, at der er godt gang i fotosyntesen. Målingen måles i overfladen, så apparatet ligger lige under overfladen. Her viser målingen at være 16,5 mg ilt per liter. Her ses prøverne efter 4 dage. Der er blevet taget 3 prøver, hvor det her er den første. Målingen siger 10,4 mg ilt per liter. Går vi videre til anden måling. Her siger den stadig 10,4. Og til den sidste måling. Stadig 10,4. Vi tager udregne den biokemiske iltforbrug over 5 dage. Men da vi kun har målt over 4 dage, så skal vi udregne, hvad det bliver over 4 dage. Så til at starte med, der lavede vi en måling direkte i søen, hvor resultatet var 16,5 mg ilt per liter. Og anden måling, det viste sig så, at det vil sige efter 4 dage, der var resultatet på 10,5 mg ilt per liter. B4 det er så den indirekte måling af organisk stof ved at undersøge iltforbruget over 4 dage. Så til at starte med, der starter vi med at minuse startmålingen med slutmålingen, det vil sige 16,5 minus 10,4, som giver et tal på 6,1. Da vi gerne vil finde BI5, så ganger vi BI4 med 1,25. Derfor får vi BI5 til at være 6,1 gange 1,25, som giver 7,63 mg ilt per liter. Det vil så sige, det er forbruget over 5 dage. Og for at få et indblik i vandkvaliteten, kan vi som hjælp gøre brug af Fauna-indeks, der siger noget om vandkvaliteten på en skala mellem 1 til 7, hvor 7 er den højeste kvalitet. Og da vores B5 blev over 7 mg ilt per liter, giver det faktisk et vandløbskvalitet på 1 på 1, hvilket ikke er så højt. For at måle sigtedybden, lader man sigteskiven synke så langt ned på bunden, at man ikke længere kan se den. Cirka der. Herefter måles dybden til at være 62 cm, som er meget næringsrigt, og det vil altså sige, at det er forurenet. Nitratmålingen laves ud fra 2 forskellige reagenser, en A og en B, hvoraf en af dem er en kontrol. Derefter kan man sammenligne med kortet ved at føre den hen ad skalaen og sammenligne farven på kortet med farven i væsken. Og der kan man se på den gule farve i reagensglassene, at jo mere gul den er blevet, jo mere nitrat er der i. Her ses resultatet efter de 4 minutter. Den køres hen over skalaen, indtil den passer med den rigtige farve. Resultatet viser sig at være 5 mg per liter nitrat. Vi udregner makroindekset ved at kigge på makroindeksskemaet. Vi har fundet ud af i vores undersøgelse, at det mest iltkrævende dyr, vi har fundet, har været en slørvingenymfe, og vi har fundet 5 forskellige dyregrupper i alt. Det vil sige, at hvis vi går ud fra slørvingenymfer og hen til gruppetal 5, så viser makroindekstallet at være 5-6. Det vil sige, at sømosen er middel til moderat forurenet. Vi kan konkludere, at ud fra sigtedybden og BI5 er vandet rimelig forurenet. Ifølge makroindekset er det middel eller moderat. Dog undrer det os, at vi har fundet en slørvingenymfe til trods for, at vandet synes så forurenet. Det er mærkeligt, og enten så kan det ikke have været en slørvingenymfe, eller så er der fejl i nogle af de andre beregninger. Derudover har det kunne lykkes at bestemme vandkvaliteten i sømosen på nogle forskellige måder, og formålet er derfor opfyldt.